Må man ikke bruge 1000? Hyggelig. Udfordrende. Agilitet. Fleksibel. Skarpe. Ud af boksen. Lærerig. Afslappet. Sammenhold. Uformel. Kaotisk. Et rart sted at være. Hygge. Innovation. En familie. Og ikke så meget stress. Og også nogle gange lidt kaos. Kaffemaskine med hulørn. Nu skal vi høre. Det er lidt vand i først. Et friskpresset espresso shot. En lille chat kaffe. Med en lille sæt hulørnsirup i. Sojamælk med vaniljesmag. Og så om sommeren skal der isterning af. Bum. Man skal bruge en vask, og så skal man bruge en kop kaffe, og så skal man bare hælde kaffen ud, og så skal man lave noget kakao i stedet for. Britney. Jeg tror, det er Britney. Beyoncé. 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 Ingen af dem. Bill Gates eller Steve Jobs? Den er svær. Jeg ved jo ikke rigtig, hvad vi skal lave fagligt. Det her, men vi siger drinks, men alle de fine lege, som Lise kommer til at planlægge. Poolen eller bare flere dage i streg med mine kollegaer. Fællesskaber. Aftenerne. Poolen. Hvad sammen med kollegaerne om aftenen? Borgmester, det er hyggeligt. At vi ikke skal drikke om torsdagen. En, der passer godt ind. Jeg ønsker en... Man kan spørge om sådan nogle utrolig svære spørgsmål. Helt sikkert en, der kan være min kaffemakker. En, man kan spare med. Bare som alle andre herinde. Og så vil det være super fedt, hvis det er en, der kunne lære os andre noget mere. En god kollega, som ikke er bange for at prøve noget nyt, for eksempel plantebaseret mad. Og møde den nye. Det er altid spændende at møde nye personer.